Velkommen til TV Glad for Fugle på Vredens Ende, hvor der er vednæppe lom på vej. Er der nogen, der kan se den? Ja. Er det ny art for Morten? Ja. Er det ham, de hedder kalder Sutte Morten? Ja, det er også. Nå. Der skulle være en hvidnæppe lom. Er der nogen, der ser den? Ja. Er den flot? Er den stor eller lille? Okay. Hvor stor er den? Kæmpestor, man ved altså ikke. Jeg filmer dig. Cool. Kommer den godt? Ja. Nej. Er det en SPD, eller hvor god er den? Den er god. Nu forsvinder flimmeren. Nu ser vi den godt. Tak fordi du fortæller om den. Nu går jeg op til mit eget skub. Ja, nu ser vi faktisk okay. Okay, undskyld. Har du den, Simon? Hvidnæbbelom. Jeg ser jo hvidnæbbelom. Nummer 4 på skoggen. Kan Morten se den? Og hvad drejer det sig om? Okay. Yes. Vi slutter udsendelsen. Jeg skal også se den. Vi snakkes. Ha' det godt.